Hej derude. Jeg håber, I lige vil lytte til den her analyse. Peacemaker analyserer DR's afsnit Ulven kommer. Det der, det er jo tæt på sandheden. Det er jo faktisk mere tæt på sandheden, end de egentlig er klar over. Holly, en 14-årig pige, som har været igennem en skilsmisse, hvor moren selv oplyser, at Holly ikke ser sin far. Det tyder jo meget stærkt på, at Holly har været udsat for den her beskidte skilsmissemetode, hvor systemet har brugt en masse penge på at misbruge befolkningens penge, men også suge forældrene i skilsmissen. Til gengæld så er Hollys far kørt ud, som Hollys mor selv siger, at Holly ser ikke sin far, og hun kører den over i, at han er bare dum. Og det er jo meget, det er jo meget typisk for de her, der har lavet den beskidte skilsmissemetode. Børn, som er udsat for det, de vil ændre adfærd. De vil blive indadvendt, som vi ser Holly i DR-afsnittet. Men det, som vi kan se i DR-afsnittet, det er, hvordan kommunen skaber en sag uden at undersøge en sag. Holly bliver sat ind på et klasseværelse, og denne her kommunemand instruerer skolelæreren i, at hun må ikke snakke med nogen. Og det er jo fordi, at hvis sandheden kommer frem i denne her sag, sandheden om, at Holly er dybt ulykkelig, fordi hun ikke ser sin far, og det gør jo så, at hvis man gik ind og undersøgte sagen virkelig fra kommunens side, så ville man jo finde ud af, at der var noget helt andet. I stedet for, så sætter de hele batteriet i gang med akutanbringelser ved en formandsbeslutning. Forældrene bliver bare kørt omkuld, fordi forældrene er pivforvirret over alt det her, fordi når der ikke er noget i sagen, andet end en ødelagt pige, som skriver en stil, fordi at hun har det meget svært ved det, at moren har fået en ny mand, i stedet for, at hun får lov til at se sin far. Så kører kommunen så et kæmpe batteri i gang, og så videre. De bruger penge, dine skattepenge, på en politiafhøring, det er så også fornuftigt nok. De bruger penge på akutanbringelse, og det er rigtig mange penge. De bruger penge på alt muligt på at bygge en sag op, som faktisk ikke er en sag, hvis man går ind og undersøger ud fra de parametre, Peacemaker har fundet frem til. Det, som man med tydelighed ser, og det sker i hver evig eneste dag i dagens Danmark, ham der sagsmishandleren Lars, han sidder og laver to børnesamtaler alene. Han sidder faktisk og undersøger sagen, men alligevel så graver han jo efter at få de svar, som han ønsker, fordi så er der en sag. Og så kan han køre det helt vildt op. Han går ikke ind og undersøger sagen. Han går ikke ind og undersøger, er der noget i det her overhovedet? Fordi hvis han undersøgte og fandt frem til sandheden, så ville der ikke være en sag, så ville kommunen ikke kunne bruge en masse af dine skattepenge. Det Peacemaker ligger inde med at vide, det er, at når kommunerne bruger en masse penge på sådan en sag, lad os sige, at de bruger 500.000, så har kommunerne deres egen revisor. Nu kan man jo så sige, at der er jo ikke nogen, der egentlig går ind og kigger i kommunen på, at kommunen ikke skriver en regning til ministeriet for 2,5 millioner i refusion. Fordi ministeriet har jo statsrevisoren, der undersøger statens penge. Kommunen har sin egen revisor. Der er ikke nogen krydstjek derimellem, hverken kommunens landsforening, kommunens tilsyn eller nogen som helst. Der er ingen, der undersøger, at kommunerne ikke går ind og svindler med dine skattepenge. Og det er derfor, at kommunerne har så travlt med at skabe sager, som ikke er sager. Den sag, vi så i går med Ulven kommer. Hvis man dengang, at Hollys mor og far gik fra hinanden,
gik ind og lavede et peacemaker-forløb, hvor at Holly ikke blev brugt som kastebold og endte ud i ikke at se sin far, kom til at have sin stedfar, kom til at være selvskadende, skadende for hendes familie osv. Hvis peacemaker-forløbet havde været inden og undersøge sagen allerede dengang i skilsmissen, og derefter lavede fred mellem moren og faren, sådan så Holly så både sin mor og far, så ville Holly ikke være ødelagt. Hollys situation, Hollys sag, vi har over 30.000 skilsmissebørn om året, der bliver ødelagt af de her beskidte skilsmissemetoder. Og igen også, som vi så i går i Ulven kommer, jamen vi kan sætte dig ind på et sted, hvor du er sikker. Men han ved jo ikke, om der er noget som helst, de har brug for at være sikker for, fordi det undersøger han ikke. Han har travlt med at skabe en sag. Og sidder de på et krisecenter eller et mor-barn-hjem, så bliver sagen opbygget der, fordi at de har interesse i kommunen i at skabe en tvangsanbringelse. Fordi at det giver mulighed for, at de kan svindle statens refusionsmidler. Det er derfor, vi har så mange børneanbringelser. Det er derfor, vi har så mange højkonfliktskilsmissager. Fordi det er ikke forældrene, der er problemet i en højkonfliktskilsmissag. Det kan godt være, at forældrene er uenige om børn, men når to mennesker går fra hinanden, så er de bange for, hvad skal der ske med mine børn. Og bange mennesker, dem kan man styre. Og ved, at man kan styre bange mennesker, så kan den ene af forældrene blive lukket til deres beskidte skilsmissemetode, som skaber en kæmpe højkonfliktsag og giver mulighed for, at systemet kan svindle med dine skattepenge. Systemet er ligeglad med, at de ødelægger børn, de er ligeglad med, at de ødelægger forældre, bare systemet skaber arbejde til sig selv, laver en masse muligheder for at putte penge, dine skattepenge, ned i deres lommer, plus at de kan bruge sådan nogle sager på at svindle ministeriet for penge. Ministeriet spiller bare med på det, fordi at hvis man gik ind og lavede peacemaker-forløbet i optakten til en skilsmisse, hvor der er optakt til konflikt, så ville der ikke være alle de her sager. Så ville der ikke være alle de her børn, der bliver ødelagt. Og det er ministeriet ikke interesseret i. Jeg har ordret en mail fra ministeriet, hvor der står, vi ønsker ikke at skabe fred og ro i højkonfliktskilsmissager. Det skal du tage og tænke over, fordi det er dine skattepenge, der bliver brugt. Det er dig, der er med til at ødelægge børn og børnefamilier, hvis ikke det er dig, det går ud over. Derfor så synes jeg altså, du skal prøve at tænke over og analysere DR's Ulven kommer ud fra det, der i virkeligheden sker, og ikke ud fra det her manipulerede billede, som DR sætter op. DR ved udmærket godt det, jeg fortæller nu her, men de har direkte ordre til, at de må kun fremstille det, som om det er børnene og forældrene, der er problemet. De må ikke fremstille, at det er systemet, der i virkeligheden er problemet. Det er en dysfunktionel kultur i den offentlige sektor, hvor de skaber arbejde til sig selv. Du kan også se i DR, Ulven kommer, så skaber de lige arbejde til politi, så skaber de lige arbejde til plejefamilie, så skaber de lige arbejde helt vejen rundt. Den ene hånd i den offentlige dysfunktionelle sektor vasker den anden. De rygklapper hinanden, fordi de giver hele tiden mulighed for, at man kan bruge nogle af dine skattepenge. Men der er ingen, der undersøger, om der er en sag. Er det ikke skræmmende? Det vil sige, at hvis kommunen ser så sur på dig, så kan du bare blive kørt over, fordi de kan bare påstå noget. Nu er man i tvivl om det her med, om det er kommunerne og så videre, eller krisecentrene, eller andre, som står bag i alt det her med de højkonfliktsager. Jeg har lige haft en sag, hvor en far bliver skubbet ud af sin datters liv. Det er med de her påstande med, han er så voldelig, han er din og datten, og det er det, som systemet instruerer den ene forælder i at påstå. Så sker der det, at der går næsten et år, før den her far får kæmpet igennem og får samvær. Dagen før der skal være samvær, der er faren desværre af personlige årsager nødt til at aflyse det her samvær med sin datter. Alligevel kommer der to bekymringsskrivelser på, at denne her far skulle have haft en finger op i numsen på sin datter under samvær
Et samvær, der aldrig nogensinde blev holdt. Den lille pige er ødelagt, men det viser jo, moren vidste godt, at samværet ikke blev holdt. Derfor er det ikke moren, der har skrevet bekymringerne. Derfor så er det systemet, der skaber sager på bekostning af børnefamilier. Det er faktisk rigtig, rigtig galt, fordi det er dig som skatteborger, der betaler for det her. Den lille pige, som i dag er 4 år, er blevet så ødelagt, så hun sidder og spiser sin egen afføring og drikker sit eget tis i frustration om at være misbrugt som et våben i de her sager, og faktisk bliver draget ind i en konflikt, som ikke er en konflikt. Peacemaker kunne have stoppet den sag inden for 3 uger, det vil sige, hun ville aldrig være ødelagt. Den lille pige kunne lige så godt være Holly i DR's dokumentar. Jeg håber virkelig, at du vil tænke dig om, fordi det er dine skattepenge, og det er vores offentlige sektor, der misbruger dine skattepenge på at ødelægge børnefamilier. Det synes jeg ikke, vi skal have i Danmark, der gør. Kan du have det rigtig godt?